Gør dig klar til vores største program nogensinde. 5, 4, 3, 2, 1. Oplev Rasmus Seebach. Hvis vi styrte ned på en øde ø, hvis vi kun havde hinanden til den af, vi skulle... Mads Langer. Mads Langer. We can have love if we want to. We can have love if we want. Suspekt. Suspekt. Jeg står stadig og laver mad i køkkenet med Thomas Madvig. Kavaleriet, vi rykker ud og fløj din hud af. Tag det lort på og spiller ud bag. Queen Machine, Queen Machine. DJ Alligator. Blow my whistle, baby. Tungevag og Raben. Og Raben. Og ham, Volkan. Drømmer om et himmel eller pladser. Og vi venter, og vi venter. Oh, drømmer om et himmel eller... Køb din billet på Ticketmaster. Vi ses til Rock i Ringkøbing 2017, lørdag den 8. juli.